Velkommen til Portefølje-podcast omkring behaviorisme. John B. Watson grundlagde i 1913 behaviorismen. Behaviorismen er en objektiv psykologisk teori, der bygger på iagttagelser af menneskers ydre adfærd, uden at tage hensyn til mentale processer. Jeg vil dog ikke lægge ud med at snakke om Watson, men hans store inspirationskilde Ivan Pavlov. Ivan Pavlov var en russisk psykolog og videnskabsmand. Pavlov lavede et forsøg, som indbefattede at få hunde til at associere lyden fra en klokke med mad. Til at starte med målte han spytdannelsen hos hunden ved fodring. Derefter begyndte han at ringe med en klokke, mens de blev fodret. Til sidst begyndte hunden at savle bare ved lyden af klokken. Hundene blev derefter opdelt efter reaktioner. Den første gruppe var ubetinget reaktion, som dækker over instinktive reaktioner, som at hunden savler, når den ser mad. Anden gruppe er betingede reaktioner, som dækker over en indlært adfærd, altså at hundene savler, når de hører klokken. De to grupper er kendt under navnet klassisk betingning. Et eksempel på klassisk betingning hos mennesker kan være, at der opstår frygt i en given situation, uden at man egentlig ved hvorfor. Et eksempel på dette kan være folk, der er bange for tandlæger, og de oplever derfor frygt, når de ser en tandlægestol. Ud fra Pavlovs studier fik Watson ideen til, at mennesker ikke er født med ubetingede reaktioner, men at alt afhænger af, hvilket miljø vi vokser op i. Watson udførte et eksperiment med en lille dreng kaldet Albert for at bevise dette. Watson var af den overbevisning, at Albert ikke var født med en frygt for rotter. Han gav derfor Albert en hvid kælerotte, som Albert kunne lege med. Eksperimentet gik så ud på, at hver gang Albert var sammen med rotten, bankede Watson jernrør sammen for at skræmme Albert. Efter et stykke tid begyndte Albert at associere rotten med den frygt, han følte på grund af de høje lyde. Det endte med, at Albert blev meget bange, hver gang rotten var i nærheden, og derved fik Watson understøttet sine teorier om, at menneskers adfærdsmønstre er et resultat af betingede reaktioner. En videreudvikling af Watsons teorier kom fra den amerikanske psykologiprofessor B.F. Skinner. Han mente i modsætning til Watson, at det var vigtigt også at kigge på de mentale processer, som foregår inde i hovedet. Han mente dog, at disse processer var et resultat af vores ydre adfærd. En anden forskel på Skinner og Watson var, at Watson så indlæring som en passiv proces, mens Skinner så indlæring som en aktiv proces, som endte med en belønning. Dette bliver kaldt for operant betingning. Skinner udførte også eksperimenter med rotter. Disse foregik i en såkaldt Skinnerboks. Rotten blev placeret inde i boksen, hvor der også befandt sig en knap, som gav rotten foder, når den trykkede på den. I starten vandrede rotten bare rundt i boksen, men fik tilfældigvis trykket på knappen og fik derved foder. Dette skete et par gange, og rotten begyndte at lære, at den fik foder, hver gang den trykkede på knappen, fordi foderet virkede som en belønning for rotten. Som eksempel på et behavioristisk læringsprogram har jeg valgt at kigge på en samling spil med en figur kaldet Lola Panda. Disse spil er orienteret mod mindre børn, som er i gang med at læse og skrive. Der findes også spil i serien, som omhandler matematik og geografi. Spillene er delt op i små opgaver, som skal løses for at gå videre i spillet. Hver gang spilleren laver noget godt, bliver der spillet nogle positive lyde, og spilleren modtager en belønning i form af mønter, som kan bruges til at købe forskellige ting i spillet. Hvis spilleren derimod laver en fejl, får han en negativ feedback og lærer derved ikke at begå den samme fejl igen.